Velkommen til Troværdig Tro. Jeg hørte for nylig sangen fra julekalenderen med Pyrus, hvor de prøver at definere julen. Måske kan du huske den. De synger, at julen er en jordbæris. Julen er det vildeste. Og konklusionen i omkvædet, julen er simpelthen jul. Det er faktisk en meget præcis diagnose af vores kultur. Vi definerer julen med julen. Vi pynter op med nisser, hjerter og lyskæder. Vi spiser and og flæskesvær. Vi dyrker hyggen. Og misforstå mig ikke, jeg elsker hygge. Det er skønt at sidde inde i varmen, når det er koldt udenfor. Men hvis vi skræller flæskesværden og glimmer væk, hvad er det så egentlig, vi fejrer? Er julen bare en undskyldning for at spise god mad og tænde stearinlys i mørket? For at forstå julens egentlige budskab, er vi nødt til at forstå mørket. Prøv at rejse med tilbage til tiden før elektricitet og supermarkeder. Dengang var vinteren ikke bare hyggelig, den var livsfarlig. Solen forsvandt, og kulden bed sig fast, handlede det om overlevelse. Havde du brænde nok? Havde du mad nok? Mørket derude gemte på vilde dyr og røvere. Det var en tid præget af angst. Derfor var vintersolhverv, det øjeblik, hvor lyset vendte, en vigtig begivenhed. Det var løftet om, at vi ikke skulle dø i mørket. I dag har vi radiatorer og gadelygter. Vi har tæmmet det fysiske mørke. Men mennesket kæmper stadig med en anden slags vinter. Og sandheden er, at der findes et mørke, som ingen lyskæde kan jage væk. Ensomhed, sorg, sygdom, skyld, krig. Mange mennesker oplever lige nu en sjælelig vinter, hvor det føles som om mørket lukker sig om dem. Og vi kan, ligesom vores forfædre, blive ramt af angsten. Er jeg alene her? Er der overhovedet nogen, der hører mig? Og her er vi ved kernen. Her er forskellen på pyrusjul og kristenjul. Pyrusjulen handler om, at vi skaber lys og hygge for at glemme mørket et øjeblik. Den kristne jul handler om, at Gud bryder ind i mørket, fordi vi ikke selv kan slippe ud. Beskeden er ikke bare, at det bliver bedre i morgen. Beskeden er, at skaberen af universet så din nød og trådte ind i den. Gud sendte ikke bare en plan eller en bog ned til os. Han kom selv. Det er det, vi fejrer. At midt i den koldeste mørkeste nat, både i historien og i dit liv, tændes der et håb, som ikke er skabt af mennesker. Et lys, som mørket ikke kan kvæle. Så hvad gør vi med det? Måske sidder du lige nu i en situation, hvor hygge føles som en provokation, fordi livet går ondt. Min opfordring til dig er, prøv at tage julens budskab på ordet. Hvis det er sandt, at Gud er kommet nær, så er han kun en bøn væk. Når mørket er tættest, så kald på Jesus. Det er præcis her, vi finder det åndelige vintersolhverv, jeg talte om tidligere. Ligesom vores forfædre fejrede, at solen vendte tilbage, så fejrer vi, at lyset nu er vundet over mørket. Vinteren er ikke forbi nu, livet kan stadig være hårdt, og mørket kan stadig bide. Men vendingen er sket, lyset er kommet tilbage. Det er det håb, vi holder fast i og fejrer. Når man forstår den alvor, så rækker ordet god ikke længere. Har du tænkt over, at vi ofte ønsker hinanden en god jul? Det er selvfølgelig venligt ment, ligesom en god weekend. Men god handler ofte bare om hygge, mad og gaver. Og julen er mere end bare god. Den indeholder et budskab om en glæde, der er større end os selv. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, lød det den første julenat. Derfor vil jeg ikke bare ønske dig en god jul. Jeg vil ønske dig en glædelig jul. En jul, hvor glæden over, at lyset har brudt mørket, må fylde hos dig. Rigtig glædelig jul.